Hej og velkommen til Naturens Balance. Jeg er Kaja, og i dag har jeg 2 spændende gæster med mig, som er naturforskere med fokus på det danske havmiljø. Velkommen til Fjordtolf og Kredsen. Tak, det er rigtig dejligt at være her. Ja, mange tak. Det er mega sjovt. Vi hører jo meget om, hvordan det menneskelige aktiviteter påvirker havmiljøet. Limfjorden er et af de områder, der særligt er påvirket. Kan I fortælle lidt om, hvordan iltsvind opstår her? Ja, helt sikkert. Iltsvind i Limfjorden opstår, når store mængder næringsstoffer, som f.eks. kvælstof og fosfor fra landbrug og spildevand løber ud i vores fjorde. Dette fører til algeopblomstring, og når algerne dør og synker til bunds, forbruges ilten, når de nedbrydes. Det skaber et iltfattigt miljø, hvor mange fisk og bunddyr simpelthen ikke kan overleve. Lige præcis. Og det har store konsekvenser. Økosystemet det bliver mere sårbart, og der opstår en dominoeffekt, hvor flere arter de forsvinder, og andre, som f.eks. gopler, de får bedre betingelser. Det gør de, da de bedre kan klare sig i disse iltfattige områder. Gopler er jo en del af det her økosystem, og vi ser flere af dem nu. Hvordan påvirker de balancen i Limfjorden? Gopler, de trives rigtig godt i områder med iltsvind, hvor andre arter simpelthen ikke kan overleve. Det er en udfordring, fordi de spiser små fiskelarver og plankton, som ellers ville være føde for fisk. Så på en måde skaber de endnu flere udfordringer for vores fiskebestande. Ja, det gør de. Og når der er færre fisk, så ændres hele fødekæden. Goblerne kan næsten tage over og forstyrre hele balancen. Vi ser, hvordan et økosystem, der engang var stabilt, nu ændrer sig drastisk på grund af disse menneskelige påvirkninger. Lad os tale lidt om ballastvand, som jo også har indflydelse på vores økosystem. Hvad er problemet her? Ballastvand er vand, som skib tager ind og senere udleder for at stabilisere sig. Det fører fremmede arter til Limfjorden, arter som måske ikke hører til her naturligt, og er med til at skabe ubalance i økosystemet. Lige præcis. For eksempel så har vi set invasive arter, der konkurrerer med de lokale arter om mad og levesteder. Det forværrer de problemer, som Limfjorden allerede kæmper med, og gør det sværere for vores egne arter at trives. Mange tak for jeres spændende input, Fjordtolf og Kredsen. Det er virkelig tankevækkende, hvordan vores handlinger påvirker Limfjorden og vores miljø i det hele taget. Tak fordi I lyttede med til Naturens Balance. Vi høres ved næste gang.